Men på små pølser, ja. hvad med primos? Hvad med primos? Det er masser sure. af køretøj og sådan noget der. Jeg hopper. Basically aldrig været der, så. Og med gul, far. Hopper de uge det nu? Ja, og med gul. Ja, du var der næsten. Ja. Skal vi se, om der er nogen? Der flyver en foran mig. Er det lige nede nu, eller hvad? Nej, det er herovre, se flyver på bordet. Flyver en foran mig. Den store her, den store fly derovre. Ja. Ja. Der flyver to, jeg kan se, så der er andre hold over os. Jamen så sætter jeg bare faldskærm nu, og så flyver jeg bare over på den mest vestlige del af byen. Der kommer de sgu nok ikke over, så. Nå, det er sgu for sent for mig, så måske skal du spille med holdet. Hold nu kæft, oh shit, det er mange her. Break A til det compound, som Lasse foreslog tidligere. Ja, lad os lige break A til det. Kan vi ikke blive hernede? Jo, lige nu under dig, Lasse, den tager vi. Det gør jeg bare, det kan jeg ikke. Jo, du kan sagtens du kan da godt nå det. Jeg er basically på jorden. Jamen, da vi sagde det første gang, kunne du godt have nået det. Ja, sagtens. Du kunne sagtens have drejet mere af. Couldn't. Du skal ikke komme helt over, men at komme derover af. Åh, ja, det kan jeg da gøre alligevel. Hvad er problemet? Hvorfor lige skal man kunne få fat i den store røde? At de er fucking cowards er problemet. At de er cowards? Nej, de har ingen chance, de vil blive skudt. Det er jo ikke noget cowardness, det er bare at spille bare lidt smart. Det er ikke noget cowardness. Du er alle sammen de sidste, der vil komme derhen. Ja. Det er så delt mening om. Sådan. Selv vikingerne er ikke så blevet til, som du er. Og de bliver heller ikke antaget. Det er også delt mening om. Nu er Søren jo en viking. Nej, det er han jo så er ikke. Endnu en gang delte meninger. Ja, det kan du høre mig og Martin, vi er ikke helt enige omkring. Ja, vi er sgu ikke så enige om det der. Dog ikke. Det er fandme det. Det er det hold, jeg har arbejdet med. Det er det hold, du har arbejdet med. Prøv at være med at lide det på alle kilsen inden her. Det er fandme mig. Må jeg godt lide det? Ja, så dog. Sure. I hvert fald ikke Esben, det kan vi høre. Kommer I, eller kommer I, eller hvad? Hvad? Ja, vi er jo ikke der, hvor du er. Vi tog da ekstra compound fra hernede. Vi kunne jo ikke komme derover, hvor du er. Ja, så vi regnede faktisk med, at du kommer over til os. Nå, det er godt med, at det er min drøm. Altså, hvis du har compoundet for os, har så selv kan. Altså, hvis du har det for dig selv, så er det bare free loot, jo. Så er det bare free town. Så tager du bare alting, der ligger. Ja, det skulle vist også gerne være nogle modul eller noget vehicles over dig, så vidt jeg ved. Så vidt jeg husker. Et eller andet sted, hvis du er heldig. Må jeg lægge nogle første spawns vehicles mere, så? Nej, det ved jeg godt, men derover er det en del spawns, så chancen er sådan rimelig høj. For at han bare finder en. Og det er jeg har et shotgun med Sørens navn på, så jeg kommer lige om lidt igen. Hey, Jordan. Jeg kommer til at have så gode fucking benmuskler, når jeg ankommer. I har ingen anelse. Har du løbet 2 mil nu, eller hvad? 2 kliks måske endda. Mindst. I have walked 100 miles. Nej, der er ikke. Det er ingen stor våben, det er bare noget. I was actually trying to hit you, by the way. Yeah, I know. Fucking Jesus, man. Det er jeg overvejede, man får tryk på den knap der. Det er dumme og dummere. Hey, 2 sekunder, jeg er lige gemt. Jeg har gemt en flashlighter til en AR til en af jer. Hold mig bare. Er der nogen af jer, der kan bruge en? Nej, hvad er det i det store hus, her? Så, er det lukket? I så fald, mm-hmm. Nej, har vi ikke. Vent, da Esben har lukket det. Jeg har det ikke. Nå. Jeg har en umpi til dig, så hvis du ikke finder noget bedre. Jeg fandme også nogen, der lootede mig nu. 100% like ratio on closing doors after entering them. Hvorfor hvor ligger den her, siger du? Hvorfor er I stedet for nu? Ja, jeg har taget den op. Oh my god. Red zone, drenge, det er også kommet afsted. Du tager en halv... Ja, det kan jeg sagtens nu. Jeg kan da nå at loot det her skur på vejen også. Martin has been down by red zone. Nej, for det tager en halv minut for red zone at blive aktiveret, og jeg kan nå at komme over en halv minut. Jeg har styr på min fucking shit. Det er jeg ikke. Ja, det er fint, sådan der. Det lader vi tiden vise, Martin. Ja, okay, jeg vidste sådan noget. What the fuck? Hvad laver I? Så er den nævnt 2 hjelm, ikke? Så tog jeg den. Nå, jeg kom til at samle den. Den havde jeg allerede på, og så kom jeg til at samle den her op. LOL. Oh shit! Okay, whoa, whoa. Miscalculated. Miscalculated. I'm not playing. Give me that helmet. Fuck off. Okay, mine kalkulationer var forkerte. Og alle jer, som nu ser den her video, I skal ikke komme og sige, at jeg er ret. I vidste ikke. I ved ingenting. Okay. Nu har jeg sagt det, jeg skulle sige. I'm not fucking kidding. That's mine. Hvad er det, I laver, børn? Either you shoot me, or...
This happens forever. Those are your options. Why you put down the helmet? Hvad er de nerver, børn? Taking back what's rightfully mine. And also speak a fucking bitch about it. I will shoot you. Not in the head though. I need that. Yeah, well. Oh, hello. Det er det, jeg har på mit hold, mand. Fucking familie. Fucking family. Hej, hvad er det? Det er sandt ikke meget godt i ævder. Det er jo godt ikke godt mere ævder, men det er ikke nok så godt i ævder. Nej. Jeg er også snart på vej over det. De andre, de vælger ikke at komme med, de bliver bare ude i... Ja. Hvor har du været henne indtil videre fra? Jamen, det er alle de hus, der er over nu. Once the blue gets close, I'm just gonna see if you're going to team. Den række, du er nu, hvad betyder det? Hvor højre eller mental? Hvor højre til venstre, eller for... Put it down, Esben. Se, hvor du er nu. Where is it? Oh. Der var jeg nu, har du ikke været. Okay. Alright. Okay. Der er en rygsæk i en, hvis du har med. Your way. Jeg har en level 2 rygsæk. Det er også en level... Okay. Så det... I'm all good. Det er også en red dot her. Og nu dør sådan. Nu dør de begge to. Hvor fuck laver de? Fucking awesome. Got him. Hvor meget liv fik jeg dernede på? Med de to første skud, tænker jeg. Oh, basically nothing. Yeah, hvorfor downede du ham helt sådan? Jeg kom også til at være for burst. Jeg skulle være på auto. Fik det næste. Jeg skulle bare bruge pistolen, den er meget bedre, man. Jesus. Jeg tog det ikke engang hjelmen. Jo, jeg har den på. Nå, det betyder følge Martin, okay. jeg fandt lige en 3'er hjelm fra. Ej, jeg skød dig aldrig i hovedet, Esben. Hvorfor er jeg ikke en jævn nu, jo? Nå, gerne. Told you I wasn't fucking playing. Hvorfor er det? Jeg fandt lige ud af, at du allerede prøvede at ramme mig med en Superman punch. Yep. I was getting that fucking helmet. Jeg overvejede at skyde dig allerede, der stod i døren, men tænkte, det kunne være sjovere at prøve at komme ud. Så, og hvad hjælp det er, det der? Jeg har nu en hjelm. Okay. Og jeg så havde det meget sjovt. Det var. Right. Det er ordentligt. Sådan team. Det har vi vundet med før. Ja, ja. Mange gange. Du, jeg så bare ikke med den her gang. Nej. Gør det kun bedre. Fuck, man. Hey, hvad sagde som first aid? Jeg synes, I burde skyde Søren, som den forræder han er. You fucking did that to yourself. Hey, du skød først. You basically pulled the trigger on my gun. What? Det var noget af en ekstrem syn at have. Shit. Hey, en medkit. Dug your own grave. Kan jeg få den? I kinda need it. Åh, nok. Medkit, eller hvad? Ja. Har du ikke også brug for en ordentlig våben? Det er du måske. Jeg har en umbi. Nå, okay. Så du ikke shotgunnet på mit lige i det mindste? Hvad fanden skal jeg med det? Jeg har en umbi. Mange tak, Martin. Jesus. Og det har en god teammate. Jeg gav dig en medkit på noget dumt, du selv har påtaget. Nej, fuck, men jeg er den dumme også to her, Søren. Han fucking stjal mit lort. Jeg kan ikke bare lade mig stemme af, hvad han. Det er en level 2 helmet, som ikke engang er bedre end level 1 helmet statwise. Ikke rigtigt i hvert fald. Jo, det er den. Den kan jeg ikke bruge til en skid, når der er man mod en sniper eller en AK. Den er flat out just bedre. Den er røv i forhold til, at du nakker en team. Den er striktelig bedre, Martin. Nej. Jo, det, selvfølgelig er den med det, den har bedre stats. Det er ligesom, det er ligesom, det, samme, det, de gør det bedre. Det er ligesom recoil, eller hvad? Nu fik jeg en. Nej, de gør det samme, de giver procent reduction. Jeg har højere procent. Jeg er udmærket godt klar over, hvad de gør. Men bullet wise, prøv at høre, hvad jeg siger. Bullet wise, så det eneste, som beskytter en ekstra bullet mod headshot damage, det er mod 9mm. Og hvor mange kender du løber rundt med 9mm lige i bare sådan en måned? Ja. En ump og en VVS. Er på lang afstand. Så får du en sniperskud, så er du færdig. Det er lige om du har 1 eller 2. Ja, den er ikke det værd at skyde en kære. Jamen så kunne du lige skal brænde bare med at tage en hjelm på, Martin. Jamen det er også jo, det, jeg tænker. Ej, den beskytter jo meget. En level 3 hjelm er værd at skyde Martin, en teammate. Hvis du tænker over det, så er intet værd at skyde en teammate over. Det er der på princippet. Ja, det er det, jeg siger. Det havde ikke noget med hjelmen at gøre. Det ved jeg godt. Og dog havde det alt med hjelmen at gøre. Og dog havde det alt med hjelmen at gøre. Han tog mit lort. Det gjorde der bare, hold da kæft, man. Ja, og jeg forklarede situationen, og du gav mig den ikke bagefter. Hence you had to die. Jesus. Du havde sgu da efterladt hjelmen, så ville du tydeligvis ikke have den. Ja, hvem er død, Esben?
Så hvem skriver historien? Hvor mange fireskub skal jeg lige præcis finde? Jeg har opfundet på et stykke. Ja, kun tre nu. Modsat fire normalt. Jeg har fundet to indtil videre. Det er jo fint nok, så mange der bare den der kar, der jeg leder efter. Hva? Er det nav inde i den stov der? Jeg er i gang med at lede. Det er det, I inden jeg er, når jeg går ud her. Ja, Søren han synes, at jeg skulle blande sig i min loot. Hvad? Nå, du var sorry. Det er ordentligt. Ej, Tavn, det må alle sammen og lave, bare. Det ligger noget derinde, jeg skal have. Ej, vi har ikke taget af det, jeg har kun taget den her, og så den til, på samme linje. Han lader det ikke noget. Hvad er det? Energidrink. Har du ikke en AR endnu? Jeg har sgu da fundet en M. Jeg har fundet en M16 i de andre hus. Det er jo for sent nu. Eller den er lige over i det der hus, over i det røde hus, tror jeg faktisk. That's fine. Okay. Den kan jo også kun være effektiv på 200 meter. Det er også langt nok. Du kan vel ikke ramme det længere væk. Jeg gør ikke, kan ikke passe. Jo. Det passer, det smager godt. Bi. Kom op, tog nu. Jeg er klar med umpi. Søren han er allerede gået foran. Jeg tænker bare folk til. Ja, ja. Ned. Det var det? Yep. Fuck, det er hold. Der er andre, der er rolig nu. Far. Er det bare med? Det er bare far, det er... Far, det er skyder efter. Ja, det skyder efter. Det var en dead body, skulle den ikke få nok. Vi er jo familie. Så kender vi ham igen. Ja, vi er familie. Tre hjelm med denne sort. Jeg har så mange flashhiders, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre dem, så jeg smider lige en masse. Og også fire sko. Tre hjelm er stadig værd, hvis den ikke er alt for såret. Ja, den er altså. Kvart. Herovre bringer en masse lort til jer her. Jeg tager bare lige første dem, så kan jeg ikke. Ja, M16. Ja. Jeg så tager igen M16. Hvad er det over ham? Hvorfor har han ikke våben ham mere? Han er nok allerede taget, tror jeg. Nåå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  Han har ingenting, men han havde en shot i. Havde du en 4, Martin? Jeg har skudt til en 4, mener du. Du havde en 4x. Ja, den smadrer der samme sted, den ligger bare længere ned. Bare skrub. Det er ikke en masse lort dernede. Har du også brug for bullets? Five fingers, måske? Nej, ikke nogen af. Her, værsgo. 120, tag den. Jo. Og husk at få noget liv, sådan, så vi kan komme videre. Ja, jeg tager nogle boosts her. Det var ingen. Er det det eneste, du har? Jeg har også bandages. Her, værsgo, så tag en af dem her. Sådan, jeg har tre. Du koster mig altså alt. Martin har lige givet mig. Du koster mig for mig. Jeg har tre energidænger og to pengekilder. Ja, jeg dræbte to af dem, Martin. Jeg skød den ene ud af bilen, og den anden han valgte at lægge. I stedet for at forlade bilen, skød mig ud fra vinduet, der skød jeg sådan. Det er jo vel. Så du tror ikke engang, at du reddede mit liv. Ej, tror ikke, jeg er også rimelig sikker på, at jeg reddede dit liv. Nej, den er ødelagt. Den skal jeg kun have på at skud, så eksploderer den. Det er en death trap efterhånden. Jeg er også rimelig sikker på, at... Den sidste havde skudt bare, hvis du ikke havde skudt dem. Bare for noget, ikke også? Så har jeg været der hele tiden, og jeg skød altså også på dem. Anden gang, de kom rundt. Nå, ja, det tvivler jeg ikke på, men ham den sidste, der direkte reddede du mit liv. Ja, det ved jeg godt, for han kiggede på dig, da jeg ramte ham. Ja, jeg synes nok, at dit navn stod på. Tænker. Det er langt, ja, en lang tur, det er jo langt. Ja, det når vi nok. Vi har en hel minut. Vi kan faktisk nå tre gange så langt. Vi kan faktisk gå over i centrum. Jeg tror, det er. Ja, det er det. Jeg fandt en dash, ja. Hvor? Her nede vejen, ja, det var lidt efter. Nice. Jeg går lige ind og finder en skob. Sat, så var det ikke den her. Mangler du? Ikke noget, jeg mangler ikke noget. Jeg skulle bare lige se, om jeg havde ret. Skob i havsen, eller en bog, eller hvad det er. Har du en 4 eller 2, er den forskel? Nej, ikke så husk. Så kig. Det er en 2, ja. Og en red shot. Oj. En 4 er målet selv. Ja, men jeg har også en 4. Jeg har også en 2. Nej, det har jeg ikke. Nu smed jeg. Jeg har en red dot. Jeg har faktisk 2 eller 3 red dots. Hvor mange skal jeg slet ikke bruge? Er der nogen, der har en suppressor til en handgun? Jeg er villig. Hvad skal vi køre op til heroppe? Er det op til vores compound, ikke, måske? Jeg har nogle granater, og jeg har nogle stun-granater. Du har nogle granater og stun-granater? Stun-granater og smoke-granater og smoke-granater og... Nå, det er derfor, du ikke har nogen plads. Ej, ja. jeg har en benzinkande med, bare for en tikkerskyld, det kan jo være.
vi har snart rundt i skovsugen. Jeg skulle lige til at sige, var der nogen den der lille hytte der? Men nu kommer jeg lige til at tænke på, at vi var fire mand, så... Nej. Ja, ja, men de andre, de kan jo godt være fire mennesker. Ja. Jeg tror, den er, jeg tror, der er nogen her, jeg kan lukke det. Selvom det ser lukket ud, så tror jeg, der er nogen her. Der ser meget lukket ud. Skal vi tage det? Okay, så stop. Ui. Jeg tror, stop. Jeg går jo næste. Go. Ja, men jeg er faktisk snart lidt på tør for en piskud. Jeg har kun 14 tilbage efter det der. Vores ja, delis er brugt. Jeg mistede også en del, skulle jeg var om i skud. Men den er så nice at have. Også ja, selvom den tager 100 år. Men jeg fandt ud af, at hvis man ikke passer på, så... eller hvis man ikke lige... Jo, ja, hvis man ikke lige passer på, så tager det 100 år at lade en ompi, hvis der man bruger sidste bullet. Fandt jeg ud af. For jeg stod bare og lavede det, mens du var ved at blive skudt. Det var ikke så godt. Travlt havde du ikke. Nej, jeg fandt en medkit. Det er mig, der er medic i det her spil her. Ja, masser af medic. Finder det hele. Ja, åbenbart. Det har jeg. Hva? Har du en masse medics? Jeg har fået sådan noget. Medkit, lige på ham. Okay. Hvorfor har du så ikke givet noget? Hvorfor er det mig, der leverer alt? Det ved jeg ikke, hvorfor det var. Jeg så ikke, at jeg kunne kun overvide det. Jamen, havde du medkit? Der har jeg søren. Åh, der har jeg søren på. Ja, jeg har ikke noget medic. Jeg brugte den ene, jeg fik. Der er nogen, der skyder over til vores nord, tror jeg. Synes jeg kan gøre. Små baller også en gang imellem. Ja, jeg er rundt og leder efter, og hvad er det? Nej, bangers. Det var det ikke, den skide. Ja, men jeg er også på jagt her, efter alt muligt. Ej, hvad er jo den der jo bag derovre? Jeg har ikke. Jeg finder en masse 7 bangers. Skal vi gemme nogen sådan, hvis ja, det var den sniper? Første, jeg var i. Den her? Ja. Okay, okay. Ja, det er der, ja. Er der nogen, der har brug for en? Alt er lukket, det som du kan se, jeg var der. Nå, er det nogen, der har brug for 7 bangers, eller er der ingen grund til at samle det lort op? Nej, jeg skal bruge... Nej. Høj, der kommer nogen. Nej, det var en fly. Okay. Altså, jeg har brug for... 7-5-2-6. Ja, det har jeg. Ja. Det er det, vi kan... 9mm, det er simpelthen det. Nå, 9mm kan jeg også bruge. Det mangler jeg også nogle af. Ja. Jeg har nogle stykker. Jeg hvor meget har du? 45 også, hvis det er, men det er en pistol, er det ikke det? 45, det er pistol eller en Vectra, ja. Vi har steder, vi skal være, drengene. Places to be, people to see, eller killer. Skal vi via, eller hvad? Ja. Ja, vi skal langt. Vi kører ved 6 i, jeg tror, jeg vil kalde ham her for... Hvad er det, de kalder ham i filmen? Hvad er det? Er det Lincoln? Nej, det er General... hvad er det, han General Lee? Det her, det er vores General Lee. Vi skal bare lige have kaldt noget andet, da den er russer. Det er vores Putin. Go down. Skal vi lige herude? Altså, umiddelbart synes han ikke, at vi skal nogen sted hen snart, kan jeg tænke. Nej. Altså, den her bil, den synes ikke, vi skal nogen sted hen, i hvert fald. Nej, den trækker det ikke, så godt. Det er jo kun... Det er jo kun en dag, så jeg ruller nu. Den kan være muligt, at det er muligt med mere end 120 hest i den her. Der er ikke plads til 120 hest i den her, Martin. Jeg tror ikke engang, der er plads til, at der kan sidde en hest. Jeg tror faktisk godt, den kan knæves op på 90. Ja ja, det kan den godt. Vi kører over 90 lige nu. Ja ja. Ja lige. Ned ad bak. Ned ad bak, ja. 100 tror den kom ned ad bak i højde. Ja ja, 100. 102. Oh. Nice. Det er godt. Det gik ondt. Ja, men... Jeg vil ikke sige, at det kan godt, vi mistede lidt liv, men det kan ikke. Det gik okay, og vi mistede ikke nogen dæk. Utroligt. Jeg tror, jeg kører på lidt, lidt mindre style. Skrænt nu. Ja, for det mindste kører du på den vej. Jeg venter bare på dem, der kommer og skyder os lige om lidt. Jeg er bare så klar. Jeg er klar til at række serpentinen ind i noget cover, og så kommer vi. Det her sted her, det er ikke ringe. Nej. Men hvis cirklen ikke er her, så er det stadig en halvdelt stor cirkel. Jeg ved ikke, det kan være, at vi bare skal gemme bilen, stille den vejen, og så venter vi bare til næste cirkel. Vi kan ikke gøre andet alligevel. Så holder vi bare det her sted her. Jeg går herop til stenen. Ja, jeg bliver her nede. Øj, cirklen shit. Bag os er rimelig stor, så. Det er nogen, der skyder mod syd. Ned og... Efter dig? Nej. Nej. Her nej, jeg hørte heller ikke en skud. Jeg holder bare ude. Nej.
Ja, okay, det hørte jeg. Sydøst. Det hører jeg. Sydøst. Og det lød mere bare som sydøst, det der. Det er en kæmpe cirkel bagved, så jeg bliver bare her. Det kan være, nu kan jeg få en ekstra hjælp med hånden her til min højre? Til at kigge ud af mod min højre? Kommer. Jeg går jo mod lige ja. Jeg løber hele vejen ned til stenen, jeg tænker. Ja, det var også det, jeg tænkte. Du skal nok dække det her. Nå, det var da en god ben. Nej, jeg tror sgu, jeg er klar med. Jeg har en bred pande, så jeg kan næsten ikke ønske mig noget bedre. Det kan jeg faktisk ikke. Nej, ikke hvad angår midtervåben spotter. Det er jo det. Giv mig en sniper, så er jeg all good. Og så måske en 8-skub. Folk på bakken sydvest. Nej, nordvest, sorry. Åh, oh, okay. Nordvest. Jeg så dem der ikke helt op. Ikke helt op på skyline, og de løb nedad, men jeg ikke direkte mod at stå. Ikke direkte mod. Det er nogen, der kører på en knaller, men det er langt væk. Mod sydøst. Jeg ser en, der løber nord og vest. Han løber direkte mod os. Nak ham, nak ham. Han er nede. Hans ven kommer. Hans ven. Han har to venner. Jeg rammer hans ene ven. Han prøver at flanke os. Jeg har ham den ene til vores venstre. Der er en længere bagude også. Ja, nok er ham den ene. Var det ham bag stenen? Ja. Jamen, hans ven er samme sted. Nu. Jeg fik en. Finally killed. Jeg ved ikke, om han døde af en anden. Ja, han blev skudt af de andre, der løb længere ud. Okay, fint. Så er de døde. Så fik jeg længere to der også. Højre, der kom en ekstra. Hvor? Oh, der. Samme sted. Han er gemmer sig bag ved stenen nu. Han skulle ned og loot. Det var nok ham, han døde af. Høj, der er en ekstra bagved os. Over mod træet. Helt bagved. Kan jeg nu komme? Hvor derovre? Jamen kan jeg sgu ikke se. Ham skræm der væk og falde væk. Jeg ved ikke, hvad. Ham med stenen, jeg ved ikke lige, hvor han er. Vi er bagved toppen. Spørgsmålet er, men det ved jeg godt, men hvor er de han? Mod nordvest. Jeg kigger mod nordvest, jeg kan bare ikke se, hvad der er. Jeg ramte ham. Der ramte ham ved at nok ham ned. Ham den sidste kan jeg ikke se nogen sted. Han er bag stenen. Spørgsmålet er, om ham bag stenen er død. Det ved jeg ikke. Men jeg tror, det var en smakker. Altså, det er via knatte. Ja, vi skal videre. Der døde han nok. Det er masser af skud foran os. Ja, vi har et minut, så vi skal bare videre nu. Vi bliver nødt til at komme videre. Der er en bil hernede. Skal vi tage vores bil tilbage, eller hvad? Der døde han. Jeg fik lige nogle kills der. Jeg fik lige 3 kills. Jeg fik 4, eller nu har jeg 4 kills. Jeg fik nok kun 1 kills. Er der en over der? Jo, hernede ved, der er det en bil nede. Pas på til, at der ikke er nogen, der sidder dernede. Jeg er lige i gang med at heal, by the way. Ja, vi er bare løbet videre sådan. Jeg tog rimelig meget damage der. Ja, jeg så det godt. Det var også derfor, jeg løb tilbage for at sammen sikre mig. Der er inde i vores stage. Ja, det er i orden. Kommer du over til os? Jeg er klar til Nokom, hvis han kommer op til dig. Kør lige, ja. Jeg kører på vejen. Ah, pis. Bare han kommer til den højre. Nej, det når du ikke. Nå, bare videre. Fuck, vi skal løbe langt. Nej, Luke. Nej, det er lige hernede. Det er lige hernede. Det når vi sagtens. Til venstre, der er nogen, der skyder. Det er nogen til højre. Det er nogen over i sniper. Det er nogen over i sniper tower. Nogen over i sniper tower. Der er også lige kørt en op til der hot der på bakken. Okay. Sniper tårnet skal bevæge sig. Ja, men de kommer over til os nu. Yep. Faktisk sandsynlig. Jeg smukker lige. Hvorhen er de? De er nede mod snipertårnet. Snipertårnet, syd sydøst. Nej, ja. Ja, nede af bakken eller noget. Kom jeg syd mod syd. Bas far. Skulle der gerne komme nogen. Far, du står lige i deres skud. Over the top. Ja, over the top. Skulle der gerne komme nogen. Jeg drønner jo til den sten der. Ja, måske. Det er ikke sikkert. Det kan være, at de hopper over til der, hvor stenen er. Eller træen. Der skal du ikke lige over nu. Sådan. Værsgo. Der er nogen, der har noget hårdt skyds der. Det var en stor sniper. Må vi næste skal vi, skal vi gå op og... Skal vi gå op og... Nej, vi skal nedad. Det skal vi gøre nu, for så når vi det ikke. Jamen far, du går lige tværs. Er du sikker på, at vi ikke skal gå ind? Stop. Shit, jeg bliver skudt. Bagved. Yep. Loke, stop nu. Jeg er nok. Du ser ham godt derovre, Mads. Ja, det er nok ham nede.
Jeg ved ikke, om han har venner, eller... Jeg har jo, der er hans venner herovre. Jo, bag træet. Ja, sammen. Styrer det med, i hvert fald. Ja, jeg er med. Det er over. Han kæmper stadigvæk. Vi kigger. Skal vente for? Skal vente for? Åh, det er Renner. Lidt til højre, eller Renner. Ja, okay. Du har tænkt dig. Nice, nok. Kom så her, din fucker. Hvor er den sidste? Jamen, han render jo lige til venstre. Jamen, det er en, der skyder på mig eller en anden sted, bare. Ja. Ja, der er stadig ham over bag træet over. Ja, det er også en anden en. Ja, det ved jeg godt. Jeg ved sgu ikke lige, hvor han er henne. Men der er også mange steder, han kan være. Kom så her, din fucker. Altså, jeg så jo, det er Renier ned til venstre. Ja. Ja, men er ham nu ved jeg? Eller jamen, ham? Jamen, Renier ned. Det var jeg inden han kom, der Renier ned. Kom så her. Kom så. Ja, men han gik ned, så der fik jeg hele deres hold. Nice. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Jamen, jeg har ikke noget helt med. Jeg bliver nødt til at gøre sådan noget. Så Renier til med. Jeg har masser først, ja. Jeg ved ikke, hvem det var, det der. Ja, jeg husker strafe, når du gør det, Martin. Ja. Bier foran. Ja, men det er fint, han tager alt opmærksomheden, jeg løber bare ned. To biler endda. Ja, det er fint. De er travlt. Jeg har kun et skud, jeg skal kun et skud, og de har fjernet min head. Jeg er færdig. Nej, ja, det er... Oh, shit, derovre er det også. Jeg lander foran to. Ja, men det er fint, de har ikke set mig. De er fucking ligeglade. Jeg er nødt til bare at bukke et eller større alligevel. Please. Åh, oh, nej. Ham den ene, han så, der er. Nej, det er jeg ikke sikker på. Jeg tror ikke, det var mig, de kiggede på. Please don't! Ikke nu! Nej, det er jo mig, der ikke slipper ikke den. Kom nu! Så må vi se, hvad der sker bagefter. Nå, lige. Og så ned i lægter. Time to heal. Der er kun bandages. Du skal kravle... Kan du ikke kravle, mens du bandit? Nej. Du skal hænge af mod 3 dage. Ja, tak. Ja, men han har tid. Han har tid. Jeg skal bare sørge for ikke at bevæge mig. Jeg er en mand til bandet. Ja, men nej, også sådan til, at de ikke opdager mig, for jeg ligger mellem to grupper lige nu. Nå. Det er da fucking sygt. Jeg har ingen anelse. Det er, så er du næsten indenfor. Jamen, de er lige deromme på den hjørne der. Hvis du kører over til 3, Martin. Ja, men jeg skal heller ikke have, at... De andre, de behøver sig ikke at kæmpe med, når de selv kæmper. Jeg skal spille det her smart, hvis det skal bare have en chance for at vinde. Det ser halvdumt ud, når man crouch runner med movement speed buff. Det er lidt ærgerligt, at man ikke kan selv bevæge sig lidt rundt for at se jer. Hvad mener du? Som man spectator. Det er som man kunne se. Nå, nej, det er sgu da fint. Det er hellere det, end man slet ikke har noget spectate. Jeg vil hellere spectate, end bare sådan noget. Se. Ja, men det kunne være fint, hvis man kunne have kigget lidt rundt. Det er ingen den ene nu lige. Det er rent det to af. Hvorhen? Til højre. Der. Ja, jeg har set dem. Den anden gruppe er dernede, så jeg skal lige passe på. Husk, du spiller ikke duos, du spiller squad. Der kan være rigtig mange i et hold. Jeg tror ikke, han tørrer. Han døde der. Han er også færdig. For kæld, hvis du er greedy. Nej. Ikke for det der. Han er ikke død i ham. Det er nede der. Nej. Han er med. Nej. Der er kun 6 nu. Ja. Yep. Du rammer han. Ja, super. 2 i liv. Højst sandsynligt på team, men vi ved det ikke. De ved, hvad jeg er. Jeg ved ikke, hvad de er. Det er fandme unfair. Fucking cunts. Det er rimelig åbent dernede. Du skal ned i den der nu, ja. Det er rimelig åbent dernede, så du burde godt kunne finde dem. Det er en død en. Bag træerne, måske. Men du fik da ikke ham, det her uge, gør du det? Jo, han er død. Alle de der fuckfaces, de er færdige. Dem, der står i herude til højre. Ja, de er også færdige. Okay. Bush strats, maybe? Er det her gang i? Den bus, der sidder der til højre?
Nej, det er ingen. De er sikkert nede, lige nede foran mig. Det er da også siddet nede på træerne. Det er en af de to. Du skal være på DNA, ja, nu da. Det er det, de ved, det er derfor, de ikke har skudt efter ham. Det er i orden. Jeg skal derover. Yep. Det er samme ved hullen. Fuck, nej, det er også en sniper. Nej, han har en teammate. Oh. Ja, det er jeg sgu lige gøre med. Kom her, bitches. Bare gav din. Jeg gør ikke hopper, holdsvis. Sikker på, at det var en person? Nej, det er ikke. Fuck, det bliver nødt til det her. Mhm, du har ikke noget valg. Nej, smid. Nej, jeg så ham lige der. Fuck, man. Ja, det så jeg også. Jeg prøvede, drenge. Jeg prøvede, fandme. Hoooo, baby! 3 kills. Shit, altså 7 points. Not bad. Du spiller godt der sidst, Martin. Det var virkelig godt. 10 kills, drenge.